Jeg har beskæftiget mig med sundhed i cirka 30 år nu, og det er klart, der tænker man rigtig meget på det her såkaldt KRAM-faktorer, kost, rygning, alkohol, motion, når vi tænker på sundhed. Den sidste ting, jeg har nogensinde tænkt på i forhold til min sundhed, eller min families sundhed, det er radon. Radon er en gasart, der findes omkring os i vores undergrund. Den siver langsomt op i vores hjem blandt andet, og det er en ting med indånder. Så det vil sige, for hver åndedræt du tager, der indånder du radon, hvis du har det i dit hus. I forbindelse med, at jeg købte en sommerhus, så kiggede jeg ind på en hjemmeside med nogle fakta angående sommerhuset. Så stod der, at det kunne være et område, hvor der kunne være risiko for radon. Jeg tænkte, hvad er radon? Så læste jeg op på det her, og det viser sig, at det er noget, man skal virkelig være ops på. Så jeg fik lavet noget måling. Det viser, at niveauet lå op omkring 500 i den sommerhus, jeg købte. Og anbefalingen er, at niveauet skal faktisk være under 100. Det var alarmerende for mig. Jamen, der er jo rigtig mange, der står i samme situation, som Chris desværre stod i her, at han har et hus, hvor han finder ud af, at han har for meget radioaktiv radongas i indeklimaet. Han ringede så til os, og heldigvis så kunne vi jo så montere det her radonsug på huset, som i løbet af meget kort tid jo så har skabt et rigtig sundt indeklima i hans hus. Det er ikke en særlig stor operation, det tager under en dag at montere det, og det er heller ikke en særlig stor investering i virkeligheden i forhold til de fordele, man får ud af det. Fra et sundhedsmæssigt perspektiv er det en god idé at minimere din radoneksponering. Det er det, fordi minimerer du din radoneksponering, minimerer du en risiko for lungekræft. Jeg fik installeret en radonsug i vores sommerhus. Og i dag så ligger niveauen, jeg har lige målt det her i dag, den ligger på 13. Altså det er en radikal fald fra 500 ned til 13. Og det betyder utrolig meget for mig, når jeg har mine børn og resten af familien her. Så ved jeg, at vi kan sove trygt om natten, og at sundheden er i orden. Jamen, radon er faktisk et meget større problem i Danmark, end folk de lige går og tror. Der er op til 350.000 danske huse, der har for meget radon i indeklimaet. Så hvis du er i tvivl, om du har det her problem, så formål dit hus. Det er meget nemt, og hvis du har brug for det, så ring til os og få hjælp. Vi kan både hjælpe dig med at få det målt og få det udbedret.